Og I ved selv, når med kogende vand, når det kommer ned i noget plastik, jamen så udvider det sig. Mange får en hel masse støvler med herned til sådan et VM, til sådan en slutrunde. Og det vil sige, at de når ikke at få dem alle sammen spillet til. Og så kan jeg hjælpe dem med at få dem til at få en bedre, eller få en god pasform, og så de næsten er spillet til, kan vi sige, bare med på min maskine. Så. Og så skal vi lige have støvlen på. Den her gang har jeg fået et par nye støvler, som strammer lidt, og så er Lands maskine, den har været med til at lige at give dem det sidste, så de sidder helt perfekt. Støvlen er jo det vigtigste redskab, at spilleren har med. Og den skal passe 100%. Altså det hjælper ikke noget, at man får en støvle, der er for stor, eller klemmer hist og pist, ikke? Den skal passe totalt. Og den her støvle, den skal lige have en lille smule mere bredde i foran, men nu får vi lige længden på først. Allan har gjort det i mange år og ved præcis, hvad vi mener, når vi forklarer det. Hvad er det typisk, som spillerne beder om? Jamen, den er lidt hård i hælen. Kan du udvide den lidt i hælen? Den klemmer lige omkring stortåen, den knækker lige omkring knysten, eller den skal være lidt bredere ude foran. Ikke? Altså, kan du lave det? Så laver vi lige nogle mærker på støvlen, og så går jeg i gang med at tænke mig godt om, og så går vi i gang med at lave den. Om vi skal bruge knopper, eller om de skal rettes lidt til, eller om vi får vabler af dem, eller et eller andet, så har han altid lige en fix idé, eller et godt råd til os. For eksempel i Mexico, der havde jeg jo ikke den med, der havde ikke fået min støvlemaskine med, ikke? Så der var Laudrup og jeg, vi passede støvler sammen, så jeg gik hans støvler til, når vi var oppe og spise, ikke? Så gik jeg rundt med hans støvler over alt, ikke? Og så, når jeg gået med dem sådan et par dage der, så fik jeg dem, og så kunne jeg spille med dem. Altså, for mange mennesker ser det her jo meget, meget simpelt ud, ikke? Men det er jo måske lige den lille bitte detalje og det lille tricks med det varme vand, som gør, at støvlen passer totalt, og spilleren føler sig tilpas, og så måske vi får nogle mål eller nogle regninger